Når vi taler motorik og koordination, så er det altid specifikt i forhold til den sport, vi skal dyrke. Så derfor så er det bedst at træne i romaskinen eller ude på vandet ude i båden. Den måde, som jeg godt vil have, at du træner din koordination på, det er ved hjælp af tagopbygning. Her har du fokus på, at du koordinerer din arme og din ryg og din ben rigtigt i forhold til hinanden. Du starter øvelsen ved at køre frem og tage taget. Et stille og roligt tempo. Du skal ikke skynde dig frem, men bare ud og gribe hurtigt fat. Når du har taget 10 tag her, så er det okay at sætte ryggen på. Det er vigtigt, at du holder dine knæ nede. Du må endelig ikke begynde at bukke benene her. Hold dig selv øje med dine knæ, at de bliver nede. Prøv at lægge mærke til, hvordan jeg kan komme længere og længere frem. Jeg får gang i den her del. Og øver mig på at sidde rigtigt med ryggen her. Når du har taget 10-15 tag her, så kan du stille og roligt begynde at køre først halvvejs frem på sædet. Stadig med fokus på at få armene frem, så overkroppen, og så bukker benene til sidst. Og når du endelig har siddet her 10-20 tag, jamen så er det okay at køre helt frem til dag. Men husk nu stadigvæk armene frem, bukker op, og så bukker vi benene.